Næste gang i BS og Outsiderne. I har nogle ting, I skal have gjort op med, og det skal vi gøre på den her tur. Mit handicap er alligevel kun små 3 år gammel. En fodboldspiller fra FC Nordsjælland blev ramt af lynet under en kamp. Alt, hvad du synes er det bedste i hele verden, det får du taget fra dig. Hvis vi fjerner alle begrænsninger, så er hele verden åben for mig, og det er ligesom det, jeg håber på, jeg kan få ud af det i sidste ende. BS og Outsiderne. Næste tirsdag kl. 20.